Jeg har været på Ravfestival i Vejers i år for første gang. Det var et overraskende positivt møde, og her kan I se med, hvad jeg oplevede. Velkommen til en ny dag til Ravfestival i Vejers. Som gammel butiksmand, så bliver man bare så super glad, når man kommer ud og ikke kan finde en parkeringsplads. For så ved man, at der er mange gæster. Men jeg kan anbefale jer at køre ned på stranden og holde, der er masser af plads, så der holder jeg selv nede. Det er en særlig dag i dag. Ikke bare fordi vi er her i smukke Vejers, men også fordi, at det er 10 års jubilæum for Ravfestival. Jeg er kommet fra Tyskland, fra Dortmund, og bor nu 5 år i Blåvand. Og har en lille butik, og jeg arbejder med rav og drøtømmer. Og jeg kan godt lide den naturting. Jeg samler muslinger, og jeg arbejder med naturmaterialer. Jamen, jeg hedder Søren, og går også under navnet Ravsnedkamp, sådan på de sociale medier. Jamen, jeg er bare blevet bidt af rav, ligesom så mange andre her på stedet. Hvad har du lavet den del? Det er Teknologisk Institut i København, der har fået den 3D-printet sådan. Okay, ja. 100% identisk med den, der sidder der. Ja. Men her kan man lave sit eget ravsmykke. Ja, det kan man. Og det er noget, der hedder svævende perler. Og det er noget, som jeg har lavet i nogle år her. Du kan se, det hele er lagt parat. Sådan at du får en tråd. Du får nogle ravstykker, som er boret. Der er forskellige små smykkedele. Og så bliver det lagt op her, og det er gjort klar. Så får man lov at sætte sit eget smykke sammen. Altså for det første, så alt det tager jo alt muligt med, så du får jo også lopper og tang og alt muligt. Det kan jeg godt skille. Okay, men så skal du prøve med brillerne, hvor stor en forskel det gør. Jeg kan ikke huske, hvad det er, hun skulle operere. Ja. Så prøver jeg igen. Goddag og velkommen til en lille foredrag om ravstema. Den her, den har sådan noget alder. Det går næsten helt ærligt. Man kan sige, hvad man vil, men den her. Han er fandme flot. Jeg har slævet lidt på den. Ja. Den er rigtig flot, ikke?